Ældste, det må være meget. Ja, det må være kort, der skal dernede i bunden. Ja, køretøjet. Ja, 76. Køretøjet. Ja. I vil kunne kende formatet her. Det er sådan nogle kopier fra et kartkort, og der er så pile på, hvilken vej man skal. Giv den lille gas. Det skulle jeg have haft. Så må du godt starte, Ole. Jeg optager. Lækker cykelklæde. Så skal vi have lidt lyd, Henning. Hej, hej. Ja, goddag, drenge. Goddag. Nu er jeg lige lidt luft i bygget. Nå, og hvordan tror vi så, man klarer turen alene? Det bliver svært. Så vil vi godt høre lidt fra nogle debutanter, hvordan det så er. Er man nervøs? Meget udmattet og meget nervøs, men Hold da klarer det. En hård kombination. Og hvad siger co-driveren? Er han klar? Ja. Og ved du, hvad det går ud på? Ja. Det er godt. Vi krydser fingrene. Så skal vi høre lidt fra en debuterende vogn. Ja. Er man nervøs? Nej, jeg var med sidste år. Ja, det er vognen, jeg tænker på. Ja, vognen er den nervøs? skal jeg godt mærke. Det ryster lidt. Ja, vi mangler mindst en cylinder. God tur. Vi vil godt have lidt lyd. Nå, det får vi nu. Ja, men det går lidt urent. Ja, det lyder godt. Nå, det skal nok komme. Det satser vi på. God tur. her. Håndsving. Håndsving. Og så kører den forhåbentlig op. Ja. Er det per side, eller hvad? Ja, det er per side. Så en der også? Så er en i hver side, ja. Okay. Så man skal simpelthen bede passagererne om at rulle det andet lygte op. Ja, alle bliver involveret i et projekt. Ja, det er stort lidt. Og så sidder den lige der. Headlamp der. Og historisk smukt instrumentbræt. Ja, det synes jeg. Og metal-ting, den er ikke original. Så kom jeg lige. Ja, det er så jagtvogn fra 74. Ja. Bygget i Mexico. Vi skal lige høre, fordi der findes sågar på YouTube jo dokumenteret, at manden med den t-shirt, som er inde under den her, har en tradition for at vise visse dele af visse legemsdele. Frem. Ja. Så vi skal bare høre, om vi kan forvente det samme lidt senere i år. Ja, det skete også sidste år. Jeg kan selv et billede fra sidste år. Bag og bagsiden af min øreflip. Hvis jeg ikke har slettet, fordi jeg prøvede at slette det i min Men ellers er I fortryst. Nu er I på. Vi glæder os meget, og vi ser frem til endnu en gang at være med. Ja, godt. Og Hvorfor har I tabt nu? ja, nu kører Vi er nogle tøsdrenge. Vi har stået og kigget op, og så vurderede det går ud over frisyren. til frisyren. Jeg har en god hårdag. Ole, han er røget af her. Han trak bordbremsen på vej ned ad bakken her. Hvem siger du? Ole. Ole? Ja, for filen. Ja, nu skal vi så have en forklaring. Jamen, altså, vi holdt ind til siden, fordi der var samme forsamling af gamle biler, og så var der en mand, der var røget i svinget. Ja.
Og så ser vi, at vores benzin fosser ud i det, vi holder der. Og så kører vi herop for at få snuden nedad, så det løber mod tanken. Så enten er tanken tom nu, eller også så har det hjulpet, at vi har stillet snuden nedad. Men vi har i hvert fald et benzinrør, som er hoppet, så man kan næve over at driveaksen. Vi skal bare køre ned ad bakken hele vejen, så derfor sidder Uno og trykker på bremsen. Ned ad bakken hele vejen, så... Det er ned ad bakken hele vejen. Er I okay? Og ejeren af bilen, han står der med rene fingre, men... Det er folkene her. Vi bruger lidt stå på rør. Har du det med? Jeg har et stykke slange. Har du det? Ja. Mener du det? Ja. Han har et stykke slange til os. Det eneste er, Ja, men du bliver nødt til at gøre den igen. Ellers så tager jeg min benzinslange med igen. Hvad? Har jeg lavet muneren til det her træ? Yes. Ja. Vi har det som shoot by, så du kan lige så godt vente om. Ja, tage solbriller på, så kan vi ikke se, hvem det er. Ja, det var den nemlig. Ja. Ja, Tom, så du er jo sådan set den der indleder dagens problemer derhjemme. Trendsetter. Ja. Stort trendsetter. Ja, og hvad... Okay, ind i den anden side, okay. Ja, vi ses. Ja, hej. Bilen. Ja. Pas på bilen. Pas på bilen. Og I har været en tur på Sicilien, eller hvad? Ja, it's a very nice Ja. Yes. Foran Christian, der skal komme bag. Hvor er der bedst plads der? Ja, der er bedst plads derovre. Ja. Og konstaterer, nu står man her og kigger på skiltet, så vender man sig om, og så siger man, er der nogen, der tør sige, at de ikke har forstået det nu? Kig os op, forsvar. Jo. Så du har mødt 12 hold? Det var dog utroligt. Nå. Og vi kan ikke finde nogen is nogen steder? 1, 2, 3, nu! 1, 2, 3, nu! Så fik jeg den. Ja. Yes. Nala, hvor er hun hen? Kom her. Hunden. Kom her, plads. Kom her. Ja, det er dygtigt. Ja. Så siger jeg bare ben og næse. Jeg har jo kommet på nogle få gange for mange år tilbage, ikke? Jeg synes, jeg ikke nogen fornøjelse at køre i den. Altså, Ikke en køkket. det er ikke noget, så det er ikke sådan, jeg render og spørger, om kan jeg ikke få lov til at prøve den? 3 gear. Ja, det er ikke meget. Royal Straight Flush er simpelthen bare top. Og i hvilken farve? Og i spar. Ja. Og det er der 2 hold der. Det vi har gjort, det er, at vi har kigget på, hvem har både gjort det godt i formiddagsløbet, og hvem har gjort det godt i eftermiddagsløbet. Og er der nogen sammenfald der? Og det var der faktisk. Fordi Poul Brøndinge Olsen gjorde det ikke lige så godt, som din gjorde. Det vil sige, at Poul han kommer ind på en anden plads, hvilket udløser noget lektyr. Vil du komme op og... Ja, hele højde. Ja, hele højde. Ja, hele højde. Det var der. Jeg kan altid takke uden børnenes hjælp og Katrines hjælp, så var det aldrig gået. Og det vil så sige, at din og familie, det er så Årets vinder af Oil of Man 2010 med en udkalder. Alle sammen heroppe. Tillykke! Det er rigtig, rigtig flot. Tænk at vinde. Tillykke! Ja, tillykke. På eftertragtet trofæ, så det er med stor glæde, vi kan modtage det i år, og så skal vi stå hjemme. Ej, må lige prøve at stå henne. Stå på kamelhylden. Ja, kamelhylden. Så er nu kamin, så... Nu må der lave. Et eller andet sted skal der stå, så alle kan se det, ikke? Jo. Lars Ulrik, har du filmet alle lige så meget, som du har filmet også, eller har vi på en eller anden måde gjort os? Altså jeg vil sige, du på den ene side, og den her bil på den anden side, er nok noget af det mest filmede. God tur. Kør pænt. Hej.